Selv tak. Hvad mener du med det? Mener du egentlig med det? Det er Sige. Præcis, hvornår har vi været sammen? Ja, det jeg ved ikke, det er længe siden. Var det ikke fredag? Nej, det var det ikke. Tak for sidst. Vi er heller altså godt nok til. Hvad siger du? Det er han losset til skamme. Han har ikke haft så langt idræt eller noget på en tid. Hvad gør de? De gør ingen skidt, det er bare til det der. Jamen, jeg tror, han kom til at sparke til skamme. Det er jo heldigt. Ja, så lige gået ind med lille det hedder ikke ringtonen, vel? Hvad hedder nummer 2? Det ved jeg ikke. Nummer Den 2 hedder, jeg kalder den bare fjertogen. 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 Ja, Fjertogen. det vil sige tomme togen. Jeg tror, togen hedder nummer 1. Er det ikke Ja, han rigtig kan da ikke spille badminton. Jamen, det var den der lille skamme. Så